Der ved afløbet løber der vand ud ned og ved siden af den her. Altså den løber her ved siden af, herfra, og så falder den ned i den her. Men altså, det burde jo ikke kunne lade sig gøre. Og den her, den virker for mig rimelig fyldt. Jeg tænker, er det noget, jeg skal tømme, eller hvad gør jeg her? Og den her, den er også våd. Skal den være det? Og som vi vil se, der vrimler vi med vand og fugtighed herfra. Er det meningen, at den skal være sådan? Det samme gælder herover og den her. Jeg vil godt tænke mig at vide, om der er noget galt. Her er der også masser af vand hernede. Her er der masser af vand. Og her står der så kondensafløb ned. Hvad det end betyder. Fjern klipsen for service. Nå. Jeg ved ikke, om der er noget galt, men der er masser af vand her. Skal der være det?